Mads moder, det var med, hvad det hedder, en pige. Jeg tror, det var fordi, at hendes far eller sådan noget var død. Hun græd så meget, at, jeg tror, der var nogen fra landsbyen, der tog hende med ud på en båd og smed hende i havet. Men så prøvede hun ligesom at holde fast i båden, men så huggede de hendes fingre af. Og så røg hun ned til havets bund og druknede dernede. Og så blev hun sådan en del af havets bund, og så hver gang, at grønlænderne eller nogle andre, de manglede mad, så skulle de ned til havets mor, og så skulle de børste hendes hår, fordi at inde i hendes store hår, så sad alle havdyrene fast. Der var en, som der havde tre ånder, som der kom og hjalp ham, når han skulle ned i havet, og han skulle forbi for eksempel sådan en havheks. Og som der var nøgen, åbenbart. Hun tiltrækkede ham med at synge så godt. Okalu. Si savara nuna kamanito misigisan tuyong minak tu pingok si dani. En åndemaner er sådan en, der kan sådan tale til ånder og sådan noget, og så vil de hjælpe dem. For eksempel den, der gik ned og redde havets mors hår, og han havde tre ånder til at hjælpe ham. Og meget tit var det faktisk kun én ånd, man kunne tale til, men han havde tre. Der var også en figur, som jeg ved ikke helt, hvad den hed, men så ville man sådan lave en figur ud af den, og så hvis man kaster den ud i havet, så siger de, at hvis man, at den vil gå ud og dræbe den person, de gerne vil have den til at dræbe. Men det kunne også godt være, at den kom tilbage. Bagefter det, så ville den komme tilbage og dræbe den, der sendte den ud. Jagt var et spørgsmål om overlevelse. Ekspeditionen skulle derfor hele tiden være opmærksom på omgivelserne. De skulle kigge på bevægelser i landskabet, se efter fodspor i sneen, og de skulle være klar til at slå til, hvis der kom et dyr. Knud Rasmussen og hans rejsefæller var 100% afhængige af den mad, de selv kunne fange og finde. De kunne jo af gode grunde ikke have plads til mad hjemmefra.
Men Knud Rasmussen og ekspeditionen var ikke alene om at gå på jagt. Eller være opmærksom på bevægelser eller fodspor. En mindst lige så god jæger kunne ligge på lur. Og denne jæger blev kaldt dyret uden skygge. Denne jæger kan nemt veje 500-600 kilo og være 2,5 meter lang. Det var isbjørnen, men det havde du måske gættet. Menneskene havde dengang den opfattelse, at dyrene gerne ville fanges og spises. Hvis bare man behandlede dem ordentligt og med respekt. Man mente nemlig dengang, at dyrene ville vende tilbage til livet og lade sig fange og spise igen. Så det er måske ikke så mærkeligt, at der findes så mange sagn og fortællinger om fisk og hvalrosser og hvaler og sæler. Inuit var på det tidspunkt dybt afhængig af dem. Efter en lang og kold vinter kunne sulten være et alvorligt problem. Ja, man kunne dø af sult. Men når det blev forår, kom rensdyrene. Og der blev nedlagt rensdyr i hundredvis, og de spiste dem grådigt. Og det var mændene først. Og først, når mændene og jægerne havde spist alt det, de kunne, ja, så måtte kvinderne og børnene komme til. Og desserten, den var måske ikke så lækker. Det kunne være bremselarver fra rensdyrets pels. Og når de grådigt havde spist, så gik der en kødbakke rundt med de levende, kravlende larver, som gav et lille smæld, når man satte tænderne i dem. Men sådan var det selvfølgelig ikke hele tiden. Og måske blev Knud Rasmussen en lille smule skuffet ved mødet med de første inuitter. For de kendte nemlig udmærket til butikker. Butikker, hvor der blev solgt dåsemad. Selvom der godt nok var langt imellem dem.
Du har lyttet til Drømmenes Ekspedition, en podcast for børn om den store slæderejse og Knud Rasmussen. Podcasten er produceret af Perlefilm for Gæthusets Børneklub. Musikken har Miri Hille og Mads Kruse stået for, og teknik er Perlefilm. Mit navn er Claus Jonsen. En stor tak til 5. B fra Hundested Skole, Anja Reimer fra Knud Rasmussens Museum i Ilulissat, og Søren Lacour Jensen fra Knud Rasmussens Hus i Hundested. Podcasten her er støttet af Kulturministeriet og af Napa-fonden. Husk, du finder opgaver og meget mere information på hjemmesiden drømmenesekspedition.dk og drømmene staves med et O som drømmene. Vi håber, du har nydt podcasten og har lyst til at dele den.